Den 1. januar 2018 trådte en ny ordning i kraft, hvor en del af virksomhedens betaling til AUB gøres afhængig af, om virksomheden opfylder målet for, hvor mange elever man skal have ansat. Ordningen kaldes Praktikplads AUB, og formålet er at sikre, at der bliver skabt flere praktikpladser, så flere unge vælger en erhvervsuddannelse. AUB udsender i løbet af januar information om ordningen, og i april 2018 modtager hver virksomhed en forskudsopgørelse over, hvor mange elever, der skal være ansat i hele 2018 for at opfylde målet. I juni måned 2019 modtager virksomheden så den endelige årsopgørelse, hvoraf det vil fremgå, om målet er opfyldt. Hvor mange elever, man skal have ansat for at leve op til målet, varierer fra branche til branche, og i forhold til, hvor mange faglærte, man har ansat, det vil sige ansatte med erhvervsuddannelsesbaggrund. I forhold til de første vejledende mål, vurderer Gracom, at man i vores branche skal have cirka 1 elev for hver 30 faglærte ansatte. AUB omregner antallet af elever i elevpoint, og for hvert elevpoint virksomheden mangler, skal der betales bidrag. I 2018 er bidraget på 27.000 kr. Per manglende elevpoint. Årsopgørelsen kan godt vise, at man mangler 0,1 elevpoint, og virksomheden vil i så fald skulle betale 2.700 kr. I bidrag til Praktikplads AUB. Du kan finde yderligere information på Gracoms hjemmeside og på virk.dk. Er du medlem, er du også velkommen til at kontakte mig.